Vi har høstskiltet af Martin A. Hansen, og handlingen udspiller sig på Mikkels aften på en gård, hvor folk er samlet for at fejre høsten af i hus. Samtidig med at Gilde foregår, hører man om nogle kørekarle, der sidder ude i køkkenet og drikker. Rygteren Johan, lederen af forsamlingen af drengene, står i spidsen for at drikke Jens Otto fuld, hvilket resulterer i, at Jens Otto dør. Præsten Christian ved ikke, hvordan han skal håndtere situationen, og tør ikke gå hjem til den afdødes familie. Han går i stedet hjem til sin kone og drøfter situationen med hende. Til sidst beslutter præsten alligevel at besøge familien for at bede for deres søn. Personkarakteristik af præsten Christian. Hvordan kan jeg hjælpe nogen? Præsten har svært ved at håndtere situationen og ved ikke, hvordan han skal hjælpe Jens Ottos familie ud af krisen. Han stiller spørgsmålstegn ved drengens død og forstår ikke Guds vilje. Drengens død bliver et vendepunkt for ham. Han begynder at tvivle på sin tro og indser, at han er den i samfundet, der skal give det meningsløse mening i kraft af sit erhverv som præst, og netop dette føler han sig ude af stand til at gøre, da han ikke kan se nogen mening med Jens Ottos død. Din broders blod skriger. Det skrig har altid lyttet, men jeg har vist ikke hørt det før. Det er i løbet af samtalen, præsten har med sin kone, der lærer han at acceptere det meningsløse. Og præsten begynder sådan at tænke over, hvem der har ansvaret for Jens Ottos død. Man kan ikke rigtig komme frem til, hvem der har skylden, og det er ligesom det meningsløse. Hans forståelse af verden ændrer sig, fordi han tidligere har levet i en boble, men nu er det gået op for ham, at der findes noget meningsløst i livet. Og det er først, når man ligesom har set bagsiden af livet, at man ved, at man ikke har levet endnu, og man nu skal leve, og man derfor skal træde i eksistens. Han vidste, hvad man ventede sig af ham. De ville være mest taknemmelige for hans tale, hvis den var nem at glemme. Og det her citat, det viser ligesom, at tidligere har præsten bare været en medløber, og han har gjort, hvad der er blevet forventet af ham, uden selv at sådan, tage aktivt del i sin valg, og han er så ikke trådt i eksistens endnu. I nat blev hun virkelig til. Der blev jeg angst for, hun skulle dø. I nat blev hans datter virkelig til, før han havde ikke tænkt over, at hun skulle dø en dag. Men nu når der ligesom var sket det kan jeg ikke lige sige det. Så nu er han blevet opmærksom på, at hun også lever, og at hun også skal dø en dag, hvilket så skaber en angst hos ham. Det er hans erkendelse af angsten og meningsløsheden, der sætter gang i hans udvikling. Jeg har lært meget af den dreng, alt hvad jeg ved, sagde han. Jeg har lært, hvad der skulle mit kald. Og det har han, fordi at nu ved han, at hans kald er at være præst, fordi han skal give andres livs mening. Og han kan ikke komme med den her ene løsning, man må ligesom fylde mening i den tomme skal, han er. Kan du tro sammen med mig, der skal Jesus Kristus kalde ham op. Og det her citat viser, at præsten han er medmenneskelig, og han er ligesom følelsesmæssigt engageret i den her far her, der har mistet sin søn. Og han kommer ikke bare ligesom den anden præst med sådan en tomme råd, han tager ligesom del i meningsløsheden. Fortællerside. Hele handlingen i novellen finder sted inden for nogle timer. Karakteristisk for eksistentialismen, fordi at det omhandler et afgørende øjeblik i en persons liv, altså der, hvor et valg skal tages. Temaet i den her tekst er at acceptere det meningsløse og dermed træde i eksistens. Og det ses i teksten, da præsten oplever det meningsløse i Jens Ottos død, og da han har været på kanten af livet, der har han dermed oplevet det meningsløse og angsten, og nu indser han, at han må træde i eksistens og ikke blot være en medløber. Det der er gennemgående tema i eksistentialismen, da man her tror på, at verden grundlæggende er absurd og meningsløs. At tage valg er essentielt, da man selv har ansvaret for at skabe mening med livet og dermed træde i eksistens. De mange nye valgmuligheder, mennesket får, skaber en følelse af angst, og fordi at mennesket ikke længere har noget fast holdepunkt. Og den her tekst er religiøs eksistentialisme, da Gud og præstens tro spiller en central rolle.